I er nu kommet til Nakkerhoved Fyr. Nakkerhoved Fyr har haft stor betydning for skibssejlads mellem Danmark og Sverige. Hvis I kigger hen på den anden side, kan I se Kulden. Kulden har haft et fyr siden 1560. Grunden til, at man byggede de to fyre, var, så man kunne skelne mellem dansk og svensk farvande, og sådan så skibene ikke stødte på grund. Nakkerhoved Fyr skiller sig lidt ud for dens arkitektur. Georg David Anton var en dansk-tysk arkitekt, og som grundlagde Nakkerhoved Fyr. Ved siden af fyret ligger dette hus, som fyrmesteren boede i. Nakkerhoved Fyr stod færdig i 1772. Kulbullet, som ses på billedet, er blevet fastholdt indtil 1833, hvorefter oliebrænding blev installeret. I 1898 blev Nakkerhoved Fyr installeret med et roterende linseapparat. De to fyre skelner også mellem indsejlingen fra Kattegat til Øresund. Nakkerhoved Fyr ligger i smukke omgivelser og lige ned til fyrkrogen.